For det første så er jeg med, fordi jeg er blevet bedt om det, og fordi jeg synes, det er super fedt at komme ind og arbejde med iværksættere. Sidste år der var jeg jo med, også en nysgerrighed, jeg er nysgerrig sjæl. Der skulle 40 damer komme til Læsø og for at revolutionere selve øen og for at skulle skabe noget innovativt. Og jeg var med som ekstern rådgiver i forhold til det forløb her. I år der er jeg med som en del af workshoppen og har nærmest ikke sovet 2 nætter i træk for at skabe det her. Det bliver altså rigtig, rigtig fedt. Jeg er jo med, fordi Deloitte de er sponsor her på arrangementet. Vi vil ekstremt gerne bakke op omkring iværksætteriet, det gode entrepreneurship. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi bakker op om det som firma. Det er det, vores samfund det skal leve af fremadrettet. Og så vil jeg sige, jo før man kan få fat i de gode idéer, jo før man kan få skabt den her iværksætterkultur, jo bedre er det faktisk. Der er lidt en tendens til, at jo yngre man er, jo mere ubekymret er man. Så man får måske testet nogle ting af. Man er ikke så bange for at fejle. Man tør at gå efter guldmedaljen, og det er guld værd. Vi har 2 store problemer i Danmark. Det ene det er, at vi får skabt for få arbejdspladser, og det andet problem det er, at vores udkantsområder er ved at blive affolket. Det her det er en genial idé, fordi den kan løse begge problemer på én gang. Med den teknologi, vi har i dag, der kan man skabe arbejdspladser, selvom man bor langt væk fra de store byer. Og det kan lade sig gøre. Og den her blanding af frivillig arbejdskraft, professionelle, der bakker op fra det etablerede erhvervsliv, og så nye iværksættere, den er genial, så det skal nok lykkes.